Jamen, min mission er meningsfuld for mig selv, for det handler om, at jeg bruger mit formidlingstalent til at snakke om noget, som jeg brænder for. Social ansvarlighed. Tale med hjertet til hjertet. Social intelligens. Mening med livet. At være far, være forældre, være menneske, være kollega. Og så på den måde har jeg aldrig medvirket i en teaterforestilling eller en tv-serie, som har kunnet måle sig med mine mange hundrede foredrag efterhånden, som jeg holdt, fordi det handler, jeg for første gang virkelig snakker om noget, som jeg synes er vigtigt. Ikke dermed sagt, at en god lille historie om en ensom mand, der bliver skilt, ikke er vigtig, men det her er bare en større mission for mig. Derfor har jeg faktisk ikke lavet teater i 7 år. Der er måske nogle af jer, der har prøvet at komme tilbage efter 10 år til den gamle folkeskoleklasse. Så pludselig finder man sig selv i den samme. Man opfører sig ligesom ens, og hende, der var sådan lidt, hun bliver pludselig også sådan lidt og tænker, hvad fanden sker der med mig? Jeg er overlæge og kirurg, nu sidder jeg lige til at gøre sådan her igen. Jeg synes, jeg har oplevet at blive holdt uden for et fællesskab, og det synes jeg, det tror jeg ikke, der er nogen, der synes var rart, men jeg tror ikke, der var nogen i min klasse, der synes, at det var en dejlig ting. Og overhovedet, altså vi havde det ikke rart i de år som klasse. Og nu har vi fundet ud af selv at løse det, men hvis vores klasse og vores lærer havde vidst det, som Peter har stået og fortalt i dag, så tror jeg, at alting havde gået meget bedre. Sjovt nok, dem som ligesom lå allerhøjst i hierarkiet, de turer ikke lade sig falde. De turer simpelthen ikke. Og når jeg spurgte ind til det, så sagde jeg, hvad er de bange for? Jamen, fordi dybest set er der ikke nogen, der har lyst til at gribe mig. Det er lidt svært, fordi man ved ikke helt, hvem der har mest brug for hjælp. Mobbe offeret eller den, der mobber. Fordi de kan begge to have det svært. Så det er sådan lidt svært. Men jeg tror, måske enten vil jeg, fordi nu går vi kun i 4. klasse, så jeg tror, jeg nok ville kontakte en lærer eller tale med min mor. Og fordi at det ville være lidt svært at styre det helt selv. Eller tale med nogle veninder eller et eller andet. Men det er vigtigt, at hele klassen bliver medaktiv, at hele klassen tager afstand fra det, og vi ikke bare sætter os tilbage og siger, tænker, det har ikke noget med mit barn at gøre, fordi det er hele klassen, der har et problem. Hey, der er en ny i klassen. Har du sagt hej, hvordan går det med ham, og hvordan har de andre det? Eller... Og jeg tror sådan noget med at søge fællesskab med de andre forældre, inden der opstår nogle problemer, og sige, hey, skal vi ikke holde noget sammen? Skal vi ikke være sammen, hvor der hverken er lærer eller børn, men bare os, så børnene kan mærke, at vi har det rart sammen? Sjovt nok, hans far, han er en spade. Ham og jeg sidder til forældremøder med nu i 8 år. Han er røvirriterende, selvfølgelig, og hans søn også blevet en idiot. Men I skal bare vide, på den måde kan I være med til stille og roligt, at der er et barn, der bliver ekskluderet fra fællesskabet. Rigtig, rigtig godt råd, tænker jeg, som vi også har fået i aften, som jeg faktisk bruger stort set hver gang, jeg kontakter en lærer, det er at starte med at sige et eller andet anerkendt, og så sige, hey, jeg vil bare sige, det er så fedt for mig at vide, at jeg rent faktisk godt må skrive til dig. I er så gode til at sige, at det er okay, at vi ringer. Jeg tænker tit på, at du ved, sådan og sådan og sådan. Og så simpelthen finde en helt autentisk måde at gøre det på. Altså finde noget, som jeg oprigtigt vildt gerne vil rose dem for. Starte med at gøre det, og så sige, så tænkte jeg måske på, kan vi have en dialog om det her eller et eller andet bagefter. Og jeg kunne se det der, det endte helt galt, så måtte jeg bare gå op og sige, jeg beder dig fra hjertet om, at du måske bare mens vi arbejder videre til det her slutter, til at sige hej og tale ordentligt videre, bare for min skyld, og jeg taler fra mit hjerte til dit hjerte. Og han kigger på mig, det er kun fordi, du gør det med hjertet. Altså. Det bedste, man kan gøre, hvis man vil forebygge mobning, jeg tror aldrig, vi kan komme til livs. Det er så kompleks og kompliceret en ting. Styrk fællesskabet i klassen. Al forskning viser, at hvis kulturen og fællesskabet har det godt i en klasse, så kan de løse problemer, så kan de løse konflikter, og så er det meget, meget sjældent, der opstår mobning. Og det er elevernes ansvar, og det er alle forældrenes ansvar, medansvar. Selvom deres barn eventuelt ikke er involveret i noget, så er vedkommende tilskuere. Der er tusindvis børn og unge, der hver eneste dag er øjenvidner til grusomheder i folkeskolen. Og der er ingen, der gør noget. Og tak til Arbejdernes Landsbank endnu en gang, fordi jeg måtte komme og tage rundt.